Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på FlowMC. Jeg tror, det er Jacobs server. Og i dag der skal vi egentlig bare hygge rundt herinde. Der er ikke nogen på. Serveren er lidt død, men sådan lidt meget død. Men det er stadig hyggeligt at spille herinde. Men jeg har simpelthen fået skaffet mig en luksuscelle heroppe i A. Den stod bare ledig, og så den huggede jeg lige. Og så har jeg så rated nogle celler, der var udløbet, hvor de havde hits i og så videre. Så derfor har jeg en lidt men så jeg har selv lavet det her design, men det her det var sådan, det var der lidt i starten. Men så er de her hits, det er min yndlingshits, sammen med det her. Så painting, og så er uld. Så går man op her, så der er 3 hits der, og en senge. Og så er der simpelthen 8 hits her. Så jeg har 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jeg har 14 hits i alt. Og så her, der kan man bare gå op ovenpå, og her. Men jeg gider ikke lige, hvis folk kommer derind, så gider jeg ikke lige have dem heroppe. Så kan man komme herind, ude på terrassen, eller balkongen, eller hvad man skal kalde det. Og så kan man komme endnu en etage ovenpå. Og så er der også men lad os starte hernede, så kan jeg lige vise, hvad jeg har. Jeg kan starte heroppe. Jeg har noget netherwall. Jeg har lige været nede og sælge lidt. Noget cobblestone. Boards, så videre. Random. Noget jern. Det kan jeg lige stille herover. En masse kul. Ikke noget. Sten. Netherwall. Lidt brød. Blaze. Blaze rods. Lidt mere. Det tager jeg lige her. Sådan der. Og så noget sølvsand. Og så en DC brød. Der er ikke noget. Nej, og så den der er nogle tools. Blaze rods. Og så ikke noget. Lidt normal gear og vagthjelme og så videre. Ikke noget. Og så nu kommer vi til det spændende. Letter, ikke noget. Og P3. Så nogle buer. Der er ikke, det er kun den her inch-bue, jeg er tilbage. Eller punch-bue. Ja. Altså der med flame. Det gider jeg ikke. Sjovt nok. Altså ikke noget. Og det her, det er min gode kiste. Der har jeg lidt AH-tokens, TNT, en Suski til B, et spider-eye, det aner jeg ikke om rare. Jeg fandt det bare i en celle, og så tog jeg det med. Bandenøgler, gunpowder, nogle Halloween pickaxes, sådan Halloween knockers, altså nogle DB's, diamanter, lidt string, og så en masse vagtmad og et vagtsværd, og så noget vagtgear. Jeg klikker sådan der. Så har vi ovenpå, nej det har vi taget, tror jeg. Ja. Alt det her, det regner jeg bare med at være lidt lettere. Sådan. Men jeg er blevet rimelig tilfreds med mit design. Og jeg ved ikke om det der græs, det er rare. Men jeg valgte bare at gemme det, fordi jeg synes det så godt ud. Måske kunne man egentlig gøre sådan der. Sådan der. Ja, det ser bedre ud. Og så uld bare for at flex. Ja, sådan noget mere. Men det sjove er, at det her det er jo en luksuscelle, og jeg har ikke noget rank herinde. Men den er større end de her Flow Plus celler. Prøv at se, den er. Eller jeg vil sige, at den jeg har, den er større. Fordi, prøv at se, hvor lille den var i forhold til den her. Der vil jeg lige sige, den er lidt større. Nå, men vi kan lige tage VV'en.
Det er også meget dejligt, når man har taget VV'en, så kan man hoppe ud der, og så over til min celle her, og så over til terrassen, og så ind. Det er ret OP. Og vi kan egentlig også gå ned og sælge noget brød. Det har hun en hel DC, eller halvanden, tror jeg. Fordi priserne, de er sådan okay. Det gider jeg ikke, altså. Så når jeg lige får det der blindness væk, kan jeg lige vise, at man bare kan hoppe. Sådan der. Sådan der. Og så bare over til terrassen. Og så er jeg safe. De mænd. Vi kan også lige tage bandeområdet faktisk. Eller bandecraten, tror jeg. Ja, den stopper åben. Men hvis I selv spiller herinde på Flow og A, så hvis I mangler nogle ting, så kan I bare spørge mig. Fordi som vi så, hvis det er P3 I mangler, så har jeg masser af sådan lidt brød, hvis I vil have dem. Døgn og dørnet og livet. Men jeg vil så sige, hvis I vil have noget frem, så kræver det så, at I er subscriber. Det er en non-broke, så fordi jeg prøver at ramme 50 subscribers inden 2025. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt det endnu, men det har jeg nu. Det kunne være virkelig fedt i hvert fald. Så kan jeg også begynde at streame, når jeg rammer 50 subs. Og så laver jeg roomtour. Og i det hele taget, det kunne også bare være fedt at få flere... det kunne også være fedt at få flere subs, fordi så kunne jeg få flere visninger, og så kunne jeg så måske få YT-rank ind på FV. Ja, så bare hop ned og hvad hedder det nu? Så op og like og kommenter, hvis I vil. Selvfølgelig kun, hvis I kan lide det, jeg laver. Det vil jeg være glad for. Jeg forstår egentlig ikke, hvordan han har fået det der skilt der. Jeg fik lige en besked. Sådan der. Han har også lidt rig. Han har 2 celler. Min celle, jeg havde før, det var den der. Ja. Men der er allerede en, der er kommet og tager resten af mine ting. Jeg lod bare nogle poletter være, og noget, hvad hedder det nu, normalt gear, sådan, normalt gear eller iron gear. Og så før den der selv taget den her. Jeg rated også ham her selv. Han havde heads, og han havde uld, og string og så videre. Og ham her, han havde, jeg tror det var ham, der havde det der Bedrock Diamond Head. Hvad hedder det? I don't know. Ja, lige meget. Jeg kan finde ud af det. Hvad laver jeg overhovedet? Vi kunne... Hvad kunne vi? Jeg ved sgu ikke, hvad vi... vi kunne gå ned og sælge noget brød. Jeg hopper bare lige op her, så ud af vinduet.
stadig de her ting. Nå, kom her. Sådan der. Pletarbejder han der heroppe. Så lægger jeg lige her. Tag lige sådan her. Perfekt. Det er ikke de bedste priser hernede. Jeg tror, det er plus 6%. Men det er bedre end minustal. Ja. Nu er 10,8. Eller 10,1. Så lad os se, hvor mange penge jeg har lige om lidt. Det er også 8 for næsten 13.000. Okay, 12 millioner, 12,5. Sådan der. 13,2 millioner. Hvad havde jeg før? Jeg havde sådan 10,1. Hvor er der nogen celler her, der er? Nej. Den ser stærkt ud, men den har jeg rated. Ja, der var ikke noget i, da jeg købte den. Nå, men så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte videoen af nu. Det blev sådan en lidt kort video, og lidt kedelig. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Så I må rigtig gerne kommentere, hvad I gerne vil se, og hvad jeg skal lave. Sådan i video, om jeg skal spille FV, jeg skal gøre ind på FV for eksempel, eller om I har nogle server, jeg skulle spille på. Men så vil jeg sige, at vi ses. Farvel. Hej hej.